Der har været en lille smule stille på vores kanal her det sidste stykke tid, men vi er i fuld gang med at lave nye videoer. Vi har også fået nyt værksted. Og I får snart det hele at se. I forbindelse med, at vi er i gang med at lave nye videoer, så har vi også kigget på alle de videoer, vi har produceret. Og man kan godt se, at vi er ret glade for eksplosioner. Jeg tror, den flyver godt. Så derfor så har vi altså også samlet vores 5 yndlingseksplosioner, som vi vil vise til jer i dag. Kåre Ivy. Vi vil lige starte med at kigge på, hvad en eksplosion den faktisk er. Det er energi, der bliver frigivet meget, meget hurtigt. Og den her energi, det kan komme fra et overtryk, der bliver sluppet fri, eller fra for eksempel en forbrænding. Her der har vi noget, der kan brænde virkelig godt. Det er noget flashvand. Det tænder jeg. Klar? Ned den anden der. Ja. Og det brænder virkelig hurtigt, det her flashvat. Men det her, det var jo ikke en eksplosion. Nej, det var bare en hurtig forbrænding. Hvis man skal have en eksplosion fra en forbrænding, så skal reaktionen ske hurtigere end lydens hastighed med mere end 330 meter i sekundet. Og det var det her altså ikke i nærheden nej, af. Men vi har en ballon. Ja. Fordi sådan en ballon her, hvis man tager den og kombinerer med... Du holder den. Bare hold tæt på dit hoved. Nej, jeg holder den lige her. Så holder jeg den tæt på dit hoved. Det der, det kan man sådan set godt sige, var en eksplosion. Ja, der er et overtryk inde i ballonen. Jeg har pustet luft ind i den. Og når ballonen så flækker, så frigives alt det her luft. Og det bevæger sig med de her 330 meter i sekundet og skaber det her brag, vi kan høre. En trykbølge. Og den her eksplosion, man kan få den ja, fra ballonger, men man kan også få den noget kraftigere ved at komme ting ind i noget mere holdbart end ballon. Eller brænde ting af virkelig, virkelig hurtigt. Og vi har samlet vores yndlingsudgaver af dem her til jer. Vi vil bygge en raket. Og som rigtig mange rigtige rumraketter, så skal vores raket også flyve ved hjælp af brint, der bliver brændt af. Ja. Det er det, vi har hernede i boblerne. Åh, slam! Det brænder virkelig, virkelig hurtigt, sådan noget brint. Ja. Vores brint nede i boblerne, det kommer fra, at vi har slået vand i stykker. Vi sender strøm ned igennem det saltvand, vi har stående her. Og så sker der det, man kalder for elektrolyse. Man kan se, der bobler gas op ved hver pind, det er altså henholdsvis vores ilt og vores brint. Det er altså går over på gasform nu og bliver så samlet lige nu over i de her sæbebobler. Og det var altså dem, vi brændte af før. Og det er nemlig sådan, at den energi, der kommer fra strømmen, den kan man sige, den bliver gemt i de her molekyler, ilt- og brintmolekylerne. Og så bliver den frigivet virkelig, virkelig, virkelig hurtigt, når det bliver brændt af. Ja, det er derfor, det er så godt til at lave raketter med. Jeg har sat gang i vores raketbrændstofsfabrik, og den her gang der bliver al gassen ikke samlet op i sæbebobler, men i den her plastikpose. Så kan man nemt flytte den over i raketten. Emil, han laver en ret stor portion gas, så jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til at stå tæt på og fyre vores raket af. Derfor har jeg gjort et system her klar med en eltænder hernede og en ledning, som går op til en knap, hvor jeg kan tænde for den. Fordi så gør man sådan set bare sådan her. 3, 2, 1. Når jeg tager på knappen, Emil, så flyver vores raket forhåbentlig. Eller gasserne begynder i hvert fald at brænde. Ja, og så ser vi, hvad der sker. Er du klar? Jeg er klar. 3, 2, 1. Åh, den kom helt derovre! Ja! Nøj! Der er smæk i det her brint, fordi toppen af vores raket kunne altså ikke... Vi har endda sat tape på. Ja. Kunne ikke helt holde til det. Vi må have ekstra forstærkning på toppen næste gang. Perfekt. Det er Halloween. Vi skal skære græskarhoveder ud. Ja, men... Vi har tænkt os at prøve at gøre det på en lidt sjovere måde, end bare sådan at skære dem almindeligt. Ja, vi har tænkt os at lave øjne og mund og næse og så videre i vores græskarhoveder ved hjælp af en lille eksplosion.
Skal du have hjælp, Emil? Det kan godt være, jeg skal bytte om igen. Jeg kan simpelthen ikke huske, at det lå, der passer på hvad for en. Hvad så? Kan du ikke lige se den der kom kaffe væk, og så finde det rigtige låg, du har byttet mod her? Sådan der! Bum! Yes! Jamen, vi er klar! Nu er det lykkedes os begge to at få udskåret vores græskar. Troede jeg. Emil han mangler åbenbart stadig noget. Men så kan jeg fortælle, hvad der skal ske. Fordi vi har skåret ud der, hvor der skal være øjne, næse og mund osv. Men det sidder stadigvæk i, fordi så vil vi fjerne dem ved hjælp af den her eksplosion fra karbid. Godt! Vi skal have fat i noget vand. I nogle små bøtter, ja. Og noget karbid, og noget at tænde med. Det vigtige er jo selvfølgelig, at de to pæne herovre, det er dem, jeg har skåret. Og så er der de to, Emil har skåret derovre. Ja. Tager du noget vand, og kommer i vores kopper? Ja. Tak. Så kommer kopperne herned i græskarne. Sådan der. Og så har vi ellers en masse karbid, eller nogle stykker. Ja. Klar til hver. Skal vi hælde de første i? Yes. Sådan der. Der er meget gas dernede. Jeg kan høre, det syder og bobler. Sådan der. Jeg forbinder ledningerne til alle vores eltændere. Er du klar, Emil? Ja, jeg er klar. Skal vi bare gøre det så? Ja. Godt. 3, 2, 1. Vi prøver, om ikke vi kan springe den her flaske i luften. Og eksplosionen skulle altså være så kraftig, at vi kan få den her tønde til at flyve. Ja. Det, vi skal bruge til at springe flasken med, det er det, I har her. Det er noget, der hedder flydende kvælstof eller flydende nitrogen. Og sådan noget flydende nitrogen eller flydende kvælstof, det er ekstremt koldt. Hernede, der er minus 196 grader koldt. Ja, og det står og koger. Det vil sige, det går fra at være flydende til at blive til gas. Og når noget går fra at være flydende til gas, så udvider det sig. Hernede, der er sådan cirka 1 liter flydende kvælstof. Og når det alt sammen går over på gasform, så kommer det til at fylde så meget som de her 7 sække. Cirka 700 liter gas bliver det til. Det første vi vil, det er at se, hvor kraftig eksplosionen den bliver i flasken her. Nu står kvælstoffet altså og koger. Det går fra at være flydende til at blive til en gas. Det vil gerne udvide sig 700 gange. Det kan det bare overhovedet ikke, fordi der er en flaske i vejen. Flasken holder på det. Men så kommer der altså mange nitrogen-gasmolekyler, der kan trykke på indersiden af flasken. Og de trykker hårdere og hårdere, jo flere der kommer. Så trykket stiger, og på et eller andet tidspunkt, så tror vi, at den der flaske ikke kan holde til det mere. Det er lidt nøjere det her, Kåre. Spørgsmålet er bare, hvornår. Se, jeg stiller mig lige her. Sådan der. Så venter vi bare på, at der sker. Hov, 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 hov. Ja, den vokser. Jeg kan se, den er blevet større. Så trykket ved at stige. Ja. Den vokser meget. Så, jeg skal lige... Ja. Der sker altså noget. Ja, Der sker meget. Der kommer en masse af sådan nogle stykker her. Ja, Er vores spand døde også? Så det er altså en ret kraftig eksplosion, der kommer ud af det her. Flasken kan altså holde til et ret højt tryk indenfra. Men det var ikke kun det, vi skulle. Nej. Vi skulle se, om vi kunne få den her til at flyve. Så vi egentlig gør præcis det, vi lige gjorde. Ja. Tag en masse kvælstof, fylde en flaske. Og så sæt den der ovenpå. Og så forhåbentlig, så det tryk, der kommer, det gør så, at den her letter. Ja. Jeg er simpelthen i spændt på, om den der tønde, om den holder eller den flækker. Den er tung. Jeg er simpelthen ikke sikker på, at den ikke bare... Ja, hvis den så ikke flækker, om den flyver, og flyver den så sådan et stykke, eller sådan et stykke. Altså, enten flyver den godt, eller også flækker den. Det er mit bud. Jeg tror, den flyver godt. Du nåede lige at sige en sidste sætning, Kåre. Jeg nåede lige at sige, jeg tror, den flyver godt. Jeg tror, den flækker. Den fløj i alle retninger, kan man så at sige. Nå,
Der er simpelthen for meget knald på flasken, til vi kunne få tønden til at flyve. Jeg stemmer for en tønde, der er, altså, den er lidt tynd. Skal vi have en tykkere tønde? Ja, en lidt mere holdbar. Skal vi ikke prøve med den blå? Jo, det gør vi. Så nu har vi fundet en tønde, som er lidt mere holdbar. Og derfor forhåbentlig kan holde til trykket, så den flyver opad, i stedet for bare at eksplodere. Jeg er spændt på, om den kommer til at ligne den grønne tønde, eller det siger bang, og så letter den højt, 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 højt op i vejret. Der kommer en lille smule damp ud derindefra. Ja. Jeg ved, om det er blevet lidt utæt. Jeg skal ikke over kigge til den. Og jeg har det også bedst med bare at blive her, og forhåbentlig lige om lidt. Så hopper den. Det der sker, det er, at vi har det her metal-natrium, og det er et ret skørt metal. Det er det, jeg har her. Det er for det første meget, meget blødt. Kork kan bare skære det med sådan en skarp kniv. Whoop. Og så er der det, sådan at der. Sådan natriummetal, det består sjovt nok af en masse natriumatomer. Men natriumatomer har bare ikke lyst til at være i nærheden af andre natriumatomer. Og det ser man absolut, når det kommer ned i det her vand, fordi der begynder det at reagere, det her natrium. Ja, prøv at smide det ned. Ja. Det, der sker, det er, at natrium, den afgiver en elektron til vandet. Ja. Og når det afgiver en elektron til vandet, så bliver der dannet natriumioner. Der bliver dannet en meget kraftig base, og så bliver der frigivet en pokkers masse energi og noget brint på gasform. Og man kan... Og når der bliver frigivet en rigtig masse energi og det her brint, så er det altså, det kan begynde at brænde og sprænge på den her måde. Ja. Og her der havde vi cirka 0,5 gram. Ja. Vi skal så op og bruge 200 gange så meget. Ja, der har vi en helt ny bøtte af det. Der ligger 100 gram natrium indeni. Og det skal vi prøve at komme ned i vand. Og det skal vi absolut ikke gøre herinde. Fordi det bliver forhåbentlig voldsomt. Vi skal udenfor. Ja. Der er en ting med natrium. Man kan faktisk også godt se det, da vi lavede forsøget tidligere. Natrium, selvom det er et metal, så er det faktisk lettere end vand. Ja, men vi vil jo godt have vand hele vejen rundt om det, for at få det til at reagere mest muligt voldsomt. Ja. Så vi skal have det ned under vandet, og det gør vi ved hjælp af en mursten. Ja. Jeg har aldrig prøvet med så stor en klump her. 100 gram, det er faktisk ret meget natrium. Godt. Natrium er inde over vandet. Jeg har her. Du har den? Ja. Jeg kommer ned til dig. Godt. Er vi klar? Det er vi. 3, 2, 1. Her har vi vores rå strusæg. Vi skal prøve, om vi kan få til at eksplodere inden i mikrobølgeovnen. Og vi har jo netop gjort det her før, for mange år siden på Nørd. Og der var en ting, I ikke så der. Vi lavede det her forsøg en del gange, fordi det blev ved med at drille os. Det blev bare ikke sådan, det blev ikke rigtig fedt før til allersidst. Og det vi fandt ud af, det var, at det var meget vigtigt, at strusægget lå i midten af mikrobølgeovnen. Og vi har også en teori om, hvorfor det er. Det er jo sådan, at når sådan et æg her bliver varmet op, ja, så bliver hviden jo ligesom hård. Den koagulerer, kalder man det. Og den her hårde hvide, tror vi også er med til at holde på noget af trykket. Så derfor så er det vigtigt, at den ligesom bliver varmet af mikrobølgerne fra alle sider, sådan så der er noget af alt ægget, af alt æggehviden, der når til at koagulere. Så vi har lige sådan en fin glasskål her, vi kan lægge ægget i. Ja, og så skal den ind og stå der i midten.
Ja. Så skal den bare have fuld tid. Og hvor længe kan man give den? Man kan give den 35 minutter. Spørgsmålet er, om det er nok. Det finder vi ud af. Kom. Nå. Så er spørgsmålet, hvor længe vi skal sidde her og vente på, at strusseægget er blevet så varmt, som det nu skal indeni. Hvor lang tid tror du? Jeg tror, vi er over 20 minutter. Du tror, vi er over 20 minutter? Tror jeg ikke. Jo, det... Altså, så er jeg jo nødt til at sige under 20 minutter. Altså, jeg tror på 16 minutter. Jeg tror på 16 minutter. Ja, men du også komme noget mere præcist over 20 minutter. 20,5. Så er der bare at vente. Altså, mikrobølgerne varmer jo alt det vand, der er i viden og blommen op. Ja. Det giver en masse damp, som gerne vil fylde mere, det kan det ikke. Fordi den tykke æggeskal, og måske også den hårde hvide, holder fast på det. Og så på et eller andet tidspunkt, så bliver trykket alligevel højt nok til... Det bliver frigivet. Med en eksplosion! Altså, det er virkelig lang tid at sidde og vente her, uden at vide overhovedet, hvad der sker, eller hvornår det sker. Men forhåbentlig, så er det også værd at vente på. Ja, ja. Altså, bare det, der sker, at vi ikke er i tvivl om, der er sket noget. Det værste er, hvis den bare flækker fesen derinde, og man ikke rigtig opdager det. Ja, altså, hvis der er en lille svaghed, der bare lige sådan knæk, og så kan alt trykket fis ud af der. Så sker der ikke noget, før alt vandet er fordampt, og det begynder at brænde derinde. Der er alligevel lang tid til. Jeg er enig om, at vi lige nu sidder på to stole ude på en mark og kigger på en mikrobølgeovn ovenpå en olietønde og håber på, at det hele springer i luften. Ja. Fedt! Er vi enige om, vi er over 19 minutter nu? Ej, ikke helt. På 18. 18 minutter. Okay, så går der lige lidt med vinterspring. Fordi I så med, glæd jer til den næste video.